Jeg vil gerne høre ham snork, så jeg kan optage det. Just got real. No, just got real. Sleepy, sleepy. Sleepy dwarf. Ja, den kunne man da godt egentlig sige, hvis det var han var lille. Eller er det mindre end mig, tror jeg. Okay, sleepy dwarf, så. Og det mener jeg skal kalde Axel for Murden. Hvem er så Anders? Det her, der ryger lige direkte på YouTube, det her. Han rammer lige plet. We're gonna be millionaires. Det er som en tiger, der knurrer. Er en tigerunge. Han knurrer. What the fuck? Lige da jeg startede motoren, så begyndte han. Ja, det var fedt. Kan du huske den gang? Ja. Du var der. Jeg var der. Vi var der alle sammen. Det var fedt, mand. Ja, det var herligvis. Det var fedt, mand. Der var spag. Der var spag. Tror jeg nok. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske. Jeg slår Prøv at høre, hvad han snorker. Er du okay? Nej. Skal vi komme over, eller hvad? Han vil blive kvalt i sin mikrofon. Han har fået den langt ned i halsen. Det er pænt. Spagfugl. Rutter han med næsen? Det er hårdt at være gamer. Umbart. For ham. Svagpisser. Er det rigtigt? Der kommer undertekster på det hele. Nuttet. Som sidste gang. Kan du huske med Gustav? Engelsk eller? Ja, engelsk. Okay. Ellers så forstår Harley jo ikke en skid. Ja, okay. Det her, det kommer altså også til at stå i underteksterne. Lol. Klokken er kun 5:30, mand. Det er utroligt. Jeg vil bare fortælle, at jeg har brug. Det lød epic, det der. Du begynder at tro, at han gør det med vilje. Men så længe man ikke kunne holde mask. Det er guldkorn, det er guldkorn, det her. Få dem til at bløde. Få dem til at bløde. Skal vi få dem til at bløde? Få dem til at bløde. AFK.
Det var bare sådan nogle slag, hvor han vågner op og skriger. My blood, he pointed out all my blood. Og så skriver du hej på hans væg med hans blod. Og så stopper han. Nej. Snork igen, Harald. The sleeper has awakened. You did it on purpose. Mm-hmm. Snorted on purpose, didn't you? What? You have been snoring for about an hour. No, I haven't. Yes, you have. I recorded No. it. Recorded it all. Fuck you. And then Daniel invited you to hear it, and then you wake up. Oh, phew. Any last words before I stop recording? Fuck you, you're gonna say. No, night. What? What? Skræd. Hvad? Skræd. Skred han? Ja. Den viser sig ikke, at han er med her. Jamen altså... Hvad sagde han? Nå. Det var så alt for i dag.